Hejsa, og velkommen til endnu en gang højtlæsning her på Børneklassen på YouTube. Vi skal jo have læst videre på historien om den lille havfrue Ariel. Og måske nogle af jer lagde mærke til, at jeg på sidste video havde glemt at vende videoen om, så I faktisk hørte historien på hovedet. I dag skal jeg nok love at lige få vendt den om, så I bedre kan se billederne. Kan I huske, at Ariel hun fik sine ben? Men Ursula havde taget hendes stemme til gengæld. Så prøvede Ariel at stå på sine nye ben. Det var meget svært at holde balancen. Se på mig, sagde Skralle. Åh, din stakkels dumme pige, hvordan skal det ende, sukkede Sebastian. Pludselig hørte hun nogen tale til sig. Det var Erik. Han ledte hver dag ved stranden efter den unge pige, der havde reddet hans liv. Han vidste ikke, hvordan hun så ud. Han huskede kun hendes stemme. Da han så Ariel, troede han, det var en stakkels pige, der havde reddet sig i land efter et skibbrud. Så Erik, han er faktisk nede på stranden og leder efter Ariel, men han kan kun genkende hende på hendes stemme. Og nu har hun jo ikke nogen stemme. Prinsen troede, at Ariel ikke kunne tale, fordi hun var kommet til skade under skibsbruddet. Han tog hende med til sit slot, for at hun kunne blive passet og plejet og klædt i smukke klæder. Prinsen tog Ariel med rundt i sit kongerige. Han syntes godt om hende, men han var forelsket i en anden. Pigen med den smukke stemme. Erik vidste jo ikke, at det var Ariel, for hun kunne ikke sige noget. Så Ariel kommer altså med op på slottet og får lov at klæde sig godt på. Og prinsen viser hende rundt i kongeriget. Men han ved ikke, at hun faktisk er den rigtige pige. Tiden løb, og hvis ikke prinsen snart kyssede Ariel, ville hendes ben forsvinde, og hun ville blive Ursulas slave. Men så, da de var ude at ro, fandt prinsen hende så dejlig, at han fik lyst til at kysse hende. Ursulas ål så, hvad der var ved at ske, og fik båden til at tippe rundt, lige da prinsen var ved at kysse hende. Jeg kan sige, at de er lige ved at kysse hinanden, men så kommer Ursulas dumme ål, altså ødelægger det. Nede på havbunden så Ursula i sin krystalkugle, hvad der skete, og besluttede at trylle sig selv om til en smuk ung pige med Ariels stemme, som hun gemte i en muslingeskal. Hun ville være sikker på, at prinsen ikke kyssede Ariel. Og da Ursula gik langs stranden og sang med Ariels smukke stemme, hørte Erik hende. Så det var dig, der reddede mit liv, sagde han. Jeg elsker dig og vil gerne giftes med dig straks. Så Ursula, hun tryller sig altså om til en smuk pige og bruger Ariels stemme til at snyde prinsen. Ursulas plan var lykkedes, og allerede samme dag skulle de giftes ombord på Eriks skib. I sin kahyt lå Ursula til sit rigtige spejlbillede. Men i det samme fløj Skralle forbi og så også den virkelige Ursula i spejlet. Skralle og Tumle skyndte sig tilbage til Ariel for at fortælle hende om Ursulas plan. Vær ikke bange, Ariel. Vi skal nok hjælpe dig, sagde de. Jeg kan altså se, at Ursula kigger sig i spejlet, og inde i spejlet er hun altså stadig den grimme gamle heks. Og heldigvis ser Skralle det, og så beslutter de sig for at hjælpe Ariel. Skralle fløj i forvejen, og da han så, at præsten var ved at vie Erik og Ursula bad Skralle sine fuglevenner om hjælp. Fuglene kastede sig over Ursula og rev hendes klæder. Hun tabte muslingeskallen med Ariels stemme, og stemmen vendte tilbage til Ariel. Så Skralle får altså alle sine venner til at overfalde Ursula, og hun taber stemmen, og den vender simpelthen tilbage til Ariel. Men nu var det for sent. Erik havde endnu ikke kysset hende. Den tredje dag var ved at være til ende, og hendes ben var ved at forsvinde. Ursula i sin egen frygtelige skikkelse greb Ariel og sprang i havet. Haha, jeg har vundet, lå hun ondskabsfuldt. Erik måtte redde pigen, der havde reddet hans liv. Han sprang i havet med en harpun, som han slyngede efter Ursula. Jeg kan sige, Ursula, hun når altså lige at stjæle Ariel med i vandet. Men Erik, han skyder en harpun efter hende. Erik knugede den lille havfrue ind til sig for at beskytte hende.
i det havheksen med et vredt skrig havde forvandlet sig til en kæmpe skikkelse, der piskede havet op med lange blæksprutte arme. Prins Erik fik en god idé. Han svømmede hurtigt tilbage til sit skib, hvor han greb roret og styrede lige mod havheksen. Med skibets bovsprud dræbte han den kæmpe store heks. Ja, så ser han simpelthen slå Ursula ihjel her. Nu havde Ariel kun et ønske, at få sine ben igen, så hun kunne leve sammen med sin elskede prins på hans slot. Hendes far, kong Triton, fik ondt af hende, og med sine magiske kræfter gav han Ariel benene tilbage. Oppe på stranden vinkede hun farvel til sin far og Sebastian. Hvor vil jeg savne hende, sagde kong Triton, men jeg ved, hun vil blive lykkelig. Og det blev hun. Ariel og Erik blev gift og levede lykkeligt til deres dages ende. Heldigvis kan hendes far, kong Triton, godt se, at hun er lykkeligst sammen med Erik, så han hjælper hende til at få nogle ben, og så bliver de gift og lever lykkeligt sammen. Slut, brudt finale.